Jeg kan altså virkelig rigtig godt lide dit hår. Det er ellers rigtig pænt tæt, og dit hår, jeg siger, dit hår er pænt. Det er pænt med sådan en page-kryl, eller hvad hedder sådan noget? Hvad hedder sådan noget? Et tage... Ja. Hvad kalder man det? Frisyrer, eller hvad? Ternefrisyrer, ikke? Ja. Det er jo altid... Det er altid en perfekt dag, det her. Jeg siger, det er en perfekt dag. Vi har det hele med grød og hvidøl og dig og mig. Det er det bedste. Jeg siger, det er det bedste med dig. Det er dig. Ja. Så hold dog op! Ud med jer! Alle sammen! Afsted! Jeg tager den der violin med. Fuldstændig umuligt at få bare en lille, bitte smule privatliv. Det er faktisk ret vigtigt med et ånderum i et moderne parforhold. Noget, Rebecca siger. Tak fordi du så med. På TV2 Play kan du allerede nu se snigpremiere på afsnittet, der kommer i morgen. Du kan også se flere klip lige her.